Hej gruppe 5. Jeg tænkte faktisk på, om vi skulle lave sådan en lille video-challenge. For jeg synes jo, det gik meget godt med vores chili-smagning den anden dag op hos Soraki og Bonnik. Så jeg har taget sådan en lille Niklas her, og ham skal jeg lige prøve at smage på. Lidt større end den vi havde den anden dag. Så se lige hvordan det går. Så lige toppen af, der er ikke så meget smag, vi går faktisk et stykke op. Jeg ved faktisk ikke, hvad den hedder, så vi kalder den Niklas, så det prøver vi lige. Wow, det er god. Det er sådan meget bag på tungen, og det smager faktisk på hele tungen. Det er faktisk rigtig godt. Faktisk. Det kunne være, at vi skulle bruge en tort. Vores kanin. Hold kæft, man er god. Jeg har sådan lige et fedvidler her, det kunne man også lige tage. Det er virkelig godt. Det var det godt. Jeg får næsten lyst til at tage hat på, fordi det smager så godt. Det sejler bare lige nu. Hold kæft, mand. Det er bare godt, det her. Ja. Ej, den er faktisk god. Den er faktisk rigtig lige så godt til resten af den, ikke? Ja, den er god. Ja, den kan jeg godt anbefale. Sådan en god chili Niklas fætter der, og så lige videre bagefter, så er det rigtig godt. Der er ikke noget forkølelse eller noget, så det er godt. Så jeg glæder mig til at se de næste videoer her på gruppe 5, så ja, ha' det godt.